hej til den her video. Det er mig, der bare styrer den i dag. Så nogle fodboldtricks, vi spiller med familie eller nogle andre, jeres venner. Fodbold, så kan I lære nogle driblinger uden om en. Følg med her. Husk at abonnere i den her kanal. Vi starter med, at det hedder en dobbelttrimning, det her. Så man skubber bolden frem, vender sig rundt og vender sig frem igen og tager bolden. Den er lidt svær. Man skal øve sig på den. Så er der en, der hedder sådan her. Så man ligesom starter med at gøre sådan her. Til den anden fod, til den anden fod, til den anden fod. Men rundt. Så man skyder ligesom bolden tilbage. Så vender man rundt. Bolden ligger lige her. Og den tager jeg med rundt. Og så dribler man så videre. Men bare meget hurtigere. Hvis nu på, at I fatter, ikke? Så er der noget, der hedder en kamera. En japansk en. Som man så gør. Modspilleren tror, at man spiller til den der fod. Men så spiller man bare til den der. Så man ligesom gør sådan der. Og spiller den igen. Og så spiller man igen. Men modspilleren tror, hvis der er spiller, så putter jeg den herover. Undskyld, det er min kat, Emma. Hun elsker kæle.